Du nåede lidt på banen i den her kamp mellem FC Open Modus og, og jer, X-Men. 5 minutter fik du. Ja, det var rigeligt. Det var rigeligt. Du gjorde det jo udmærket. Du havde et par lange træk ude på, på venstrefløjen. Hvordan er det så at tabe 13-1 til de kommende journalister, til fremtidens journalister? Det synes jeg er helt igennem prisværdigt, fordi det viser jo noget om, hvor, hvor stærkt kørende de er. Der var jo alderen og fysikken til forskel, det må jeg nok erkende. Ikke jeg skal tage noget fra, fra det aldrende hold, men alligevel, der var fysikken til forskel, og vi blev simpelthen løbet over inden. Men det skal man jo ikke, det skal man jo ikke skamme sig over, hvis man har mødt en bedre modstander. Nej. I morgen her i Aarhus blandt andet, men også i Aalborg og Herning og Viborg, der begynder U21 EM for de her unge drenge. I kalder jer selv morgendagens stjerner. Jeg ved ikke, om de måske mere kan gå under den betegnelse. Det, det blev måske nok lidt oversolgt, det der morgendagens stjerner. Jeg ved ikke, jeg var, det, var, det, var det John Freud, der fandt på det? Ja. Men i hvert fald... Han var jo ikke på banen, jo. Så det kan han jo sagtens skrive. Det var så lidt der, ja. I hvert fald, Danmark skal møde Schweiz. Jeg ved ikke, hvor meget du ser fodbold eller har en holdning til det. Men jo, hvad, jeg ser meget fodbold. Ja, hvad er din fornemmelse for den her kamp? Hvad regner du med? Jamen altså, nu vil jeg så skynde mig at sige, at jeg føler ikke så meget ungdomsrækkerne, så jeg ved jo ikke, de der U21-folk ved jeg ikke så meget om, men jeg ved, at Danmark har et godt hold, i hvert fald mange talentfulde spillere, så jeg vil da anse, normalt er Schweiz jo ikke nogen stor fodboldnation, så hvorfor skulle de være det på ungdomsniveau, det har jeg jo ikke hørt om, så jeg mener, at vi har en god chance. Hvis du skulle tippe et resultat, hvordan ville du ligge? 3-0. 3-0 til Danmark? Ja. Til dagligt, der sidder du et helt andet sted. Der sidder du i Europaparlamentet. Og får en hel del tid til at gå med det. I dag, der havde du så tid til at være her på skolen. Har holdt en konkurrence først, men har så også lige været kort på banen. Og gjorde det jo faktisk udmærket, som tidligere nævnt også, i de 5 minutter. Ja. Har I nogensinde i Europaparlamentet tænkt på at lave et såkaldt EU-landshold? Det bliver ikke så et landshold, men det bliver et hold. Og I så... Ja. Jamen, jeg kan sige, at der findes forskellige hold, transnationale hold i Europaparlamentet. Det er ikke landshold på den måde, men det er jo hold, som består af spillere fra alle enkelte nationer. Og der er en meget, meget stor interesse for fodbold i Europaparlamentet. Jeg kan sige til dig, at hver gang der er mulighed for, hver gang vi har fri, der har vi typisk med 9 og 10 om aftenen, så går vi ned og ser Champions League nede på pladsen nede foran. For der er bare, der kan tage samtlige kampe på én gang, og så sidder vi dernede og ser fodbold. Så fodbold fylder rigtig meget. Men er det ikke dit mål at komme på et af de her hold? Jeg er blevet nødt til at være med, men baseret på de erfaringer, jeg har fra i dag, der vil jeg sige, der er nok lige overvejet en gang. Nå ja, der trækker du sig. Okay, vil du have tusind tak for det?